Hey, hvad er det? Det er Egholm! Woo! Egholm ligger smukt placeret i Limfjorden, kun 2 km fra Aalborg. Øen dækker i dag 605 hektar og har ca. 48 indbyggere. Med øens livsnerve, Egholmfærgen, tager det kun 5 minutter at nå til Egholm fra Aalborg. Hver år tiltrækker øen mange besøgende, der netop kommer for at opleve Egholms dejlige badestrande og dens helt unikke natur ved at tage på vandretur, ro i kajak og blive klogere på øens vilde natur. Fordi dyre- og plantelivet på øen byder på så bredt et spænd af sjældne arter, indgår hele den vestlige del af Egholm i et internationalt fuglebeskyttelsesområde, også kaldt Natura 2000, på grund af den overvældende mængde af spændende trækfugle, der besøger øen hver forår og efterår. Her på kortet kan du se hele det beskyttede område, der strækker sig fra Egholm til farvandet mod Gølle. På grund af den kommende 3. Limfjordsforbindelse har mange modstandere af ideen forsøgt at få fredet hele øen, dog uden held. Det er en skam, mener mange naturelskere. Tag for eksempel den sjældne sløreugle her. Den er sjældent set i Danmark, men er i de seneste par år blevet spottet på forskellige lofter og lader i Egholm. De tiltrækkes sandsynligvis af øens mange gnavere, som markmus, spidsmus og mosesvin. Den er godt nok sød. I skovene og på de åbne områder færdes store flokke af råvildt, der langt fra de afmærkede vandrestier nyder den stille tilværelse fælles med ræve, harer, hermeliner og lækatte. I maj og juni kan man være så heldig at høre den totalfredede strandtudses kvækken ved Egholms strandenge eller vandhuller. Egholm har flere sjældne og truede plantearter. På strandengene kan man finde sjældne planter som ingeklaseskam, tangurt og mange flere. Den rødlistede langstilkede filtrose er et sjældent syn i Danmark, men på Egholm er den blevet registreret over 20 forskellige steder. Vejdirektoratet har konkluderet, at den 3. Limfjordsforbindelse bør gå over Egholm, da VVM-redegørelsen mener, at en motorvej ikke vil have konsekvenser for de truede dyrearter. Om Egholm mister sin unikke østatus, og om de sjældne arter forsvinder af samme årsag, må tiden vise. Men uanset hvad, kommer mange dyr og planter til at miste deres habitat.